Så åbner vi. Kom ind, far. Det er dejligt at se så mange i det gode vejr, der er mødt frem for at fejre denne dag, hvor vi endelig langt om længe kan få slået dørene op officielt for vores flotte nye vandhus. Det er der jo mange, der har ventet på, og i morges, der var vi jo nogen, der tyvstartede, eller det vil sige, jeg besøgte tyvstarterne, morgensvømmerne, som i stort antal også dukkede op og fik sig en svømmetur i det nye vandhus. Vandhuset er borgernes vandhus. Det er borgere fra hele kommunen, som kan få lov at have mulighed for at benytte det. Og her er meget at benytte. Der er et 25 meters bassin med 10 baner. Ja, faktisk så er bassinet kvadratisk, så er det også 25 meter bredt. Og det er noget bredere end de fleste andre bassiner, i det hver bane jo så er 2,5 meter. Der er 2 varmvandsbassiner, der er en stor fællessauna, der er en familieafdeling, og der er gode og velindrettede omklædningsfaciliteter. Der er motionsrum, og der er café. Ja, faktisk så er der også et lille kar til babysvømning. Og så skal vi jo ikke glemme, at der er en 34 meter lang rutsjebane. Og den håber jeg, at der er nogen af jer, der tør at prøve kræfter med her lidt senere. Sådan, der er en, der melder sig. Fantastisk. Det er jo sådan, at den har ikke været prøvet endnu. Den er først lige ved at være blevet klar, så i morges var der ingen, der fik lov at prøve den. Det er noget helt andet end vores gamle svømmehal, som ikke mere kunne leve op til kravene, og som det sidste stykke tid har kørt på dispensation. Jeg var selv heldig i morges at få lov at komme igennem, som jeg nævnte her, og besøgte morgensvømmerne, og var igennem systemet herinde med den elektroniske dør og de smarte fancy nye skabe, og også en dejlig bruserafdeling og en flot svømmehal. Hele vejen igennem en dejlig oplevelse. Så det var ikke kun det gode selskab i morges, men faktisk også den samlede oplevelse omkring turen i svømmehallen. Eller vandhuset. Så jeg synes, at os, der er her i dag, og også alle de andre borgere, der i løbet af den kommende mange år skal benytte vandhuset, håber, at vi lover hinanden, at vi passer rigtig godt på det. Ved vandhusets indvielse, så får vi også i DGI-huset Vordingborg et fyrtårn, som vil lyse langt ud over kommunegrænsen. Og her taler jeg jo ikke kun om det blå lys om aftenen, men i det hele taget brugen af faciliteterne her. Vi kan tilbyde topmoderne idræts- og fritidscenter, som rummer alt, hvad man kan forestille sig og ønske sig for hele familien, uanset alder og formåen. Jeg er ikke i tvivl om, at det vil tiltrække mange, og på sigt både vil påvirke sundheden i vores kommune og styrke interessen for at bosætte sig her. Vi har valgt at fejre vores nye vandhus, dels med gratis svømning i dag, men også med ekstra nedsatte priser gennem hele den kommende efterårsferie. Det er jeg ikke i tvivl om, at rigtig mange gerne vil benytte sig af, og med plads til op til 250 personer i bassinerne ad gangen, så skulle der være plads til alle. Dog har vi i dag, af sikkerhedsmæssige årsager, også fordi der vil være mange, der går rundt for at kigge, har vi sat det ned til 150 personer. Jeg vil godt takke de mange, som undervejs har bidraget med idéer og kommentarer til udviklingen af vandhuset og hvordan det skulle virke, og det gælder blandt andet handicapråd, svømmeklub og kommende brugere og borgere i almindelighed. Også en stor tak til vores entreprenør, Morten T. Henriksen, for det flotte arbejde, jeg har udført, og for det rigtig gode samarbejde, vi har haft. I har været med til og været gode til at løse de uforudsete problemer, som opstod undervejs, og som selvfølgelig også har været en medvirkende årsag til, at det ikke var for et år siden, vi holdt denne åbning. Jeg er sikker på, at vores samarbejde vil være lige så godt i årene fremover, hvor I vil stå for den tekniske drift. Når jeg så står her i dag og siger tak til Morten C. Henriksen, så vil jeg også gerne takke Niels Fogh, den tidligere formand for DGI-husets bestyrelse, for det store arbejde for at skabe liv på Panderen, som det hed der. Nu hedder det DGI-huset. Så vil jeg takke Uffe, som har taget tøjlerne over. Uffe Nielsen, der er den nuværende formand for bestyrelsen. Og så vil jeg gerne takke den tidligere borgmester, Knud Larsen, for at have siddet i spidsen for et stort stykke arbejde med at få hjulene til at rulle omkring DGI-huset. Det var en enig kommunalbestyrelse, der på daværende tidspunkt arbejdede for at skabe et nyt stort idrætscenter her på Pandergrunden, og som nu er mundet ud i DGI-hus.
så vil jeg gerne takke hele DGI-huset og alle medarbejderne for et godt samarbejde hele vejen igennem. Og jeg ved, det gode samarbejde vil fortsætte, når I nu skal stå for alle aktiviteterne i vores vandhus. Så til slut vil jeg bare sige tillykke til os alle sammen med vores allesammens nye vandhus. Og så synes jeg, at Morten C. Henriksen, du skal komme op og sige et par ord også. Værsgo, Morten. Tak skal du have. Jamen, som du siger, Michael, så er der indgået en aftale her på et tidspunkt. Det vi kalder et ægteskab, 25 års ægteskab. Undskyld. Og det vil jeg også gerne takke for. Både forrige og nuværende borgmester. Det har været givetigt. Det har været godt at arbejde sammen med jer. Og det er, udover jer, har der selvfølgelig været DGI-huset. Så vi er 3 parter, der har fået det her sat sammen til det, der nu er her i dag. Det er så kommunen, kommunalbestyrelsen, DGI-huset og mine egne medarbejdere og alle vores underleverandører. Tusind tak til alle sammen. Huset, som er på i alt 4800 etagemeter, og med bassiner, nu har Michael været alt sammen igennem, hvad det indeholder, så det vil jeg ikke trætte med mere en gang til. Vi har under hele byggeriet har vi haft fokus på at gøre det handicapvenligt, således at vi har fået et vandhus til alle byens borgere. Det er et unikt sundheds- og bevægelseshus, hvor de gamle bygninger og den nye bygning er bygget sammen med fokus på gode planløsninger. Det er et samlingspunkt for alle borgere, hvor sport og kultur frit kan mødes. Og vi glæder os til de næste nogle 20 år at følge og deltage i brugen, driften og udviklingen af huset. Og med det vil jeg bare sige, at vi er rigtig stolte over det selv, og det har taget lidt tid, ja, men vi synes, det blev godt. Og så har jeg en lille gave her til, at vi kan pynte lidt i huset med. Og det skal jeg lige komme med en lille forklaring til. Kan du holde det op? Det er Doart, vi har fra Holbæk af, der har lavet det her til os. Og hans tanker med Vordingborg, det er jo en gammel færgeby. Så det er ligesom lavet som en ø med Vordingborg for sig selv. Der er en stor udbygning i Vordingborg Industrihavn, som bringer havn blandt de største havne på Sjælland. Så derfor har vi lidt industri nede i forgrunden. Vi har godstårne, Bærst, byens varetegn. Så har vi den gamle slotsruin. Ruin. Der springer urinen over. Og så har vi en skulptur, Eos. Den har der vist været en del om hernede, tror jeg. Så har vi selvfølgelig allerforrest DGI-huset, vandhuset. Og så har vi Industrihavn, som vi har været. Og så har vi træfærgen, Ida, som valgfarter her i, jeg tror jeg, det er i sommerperioderne. Og så har vi Bogø Mølle, og vi har Møns Klint herude i højre side. Og så et fragtskib, der ligesom symboliserer, hvad der sker her i Vordingborg. Men det vil jeg bare sige. Mange tak. Og skal vi ikke give DGI-huset, vandhuset, 3 hurra, 3 korte og 1 lang. DGI-huset, det længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Vi har ikke på hørt noget i det. Nå, jamen så vil jeg jo kort på kommunens vegne sige tusind tak, Morten, for det fine maleri. Og så vil jeg samtidig præsentere DGI-husets bestyrelsesformand, Uffe Nielsen. Værsgo, Uffe. Jeg vil indledningsvis vil jeg ønske både Vordingborg Kommune og Vordingborg Kommunes borgere tillykke med det nye og, synes jeg, flotte hus. Det er jo, der har været mange bump på vejen, det kan vi hurtigt være enige om. Det har været en svær fødsel. Til gengæld, så synes jeg, at det barn, der er kommet ud af det, er blevet både velskabt og flot. Og vi glæder os til at tage huset i brug, og vi håber, at byens borgere vil tage huset til sig. De foreløbige meldinger, vi har fået, vi har haft prøvesvømning her med forskellige brugergrupper, de har været meget positive.
og jeg er sikker på, at de problemer, der har været, dem har vi overvundet nu. På bestyrelsens vegne vil jeg også godt sige tak til Vordingborg Kommune, for at vi har fået huset, men også fordi, at Vordingborg Kommune har haft tillid til os i den forstand, at de har overdraget den daglige drift af huset til os i DGI-husets bestyrelse. Det ansvar, det vil vi prøve at rygte på bedste vis, og jeg er sikker på, at vi vil få samme gode samarbejde med Vordingborg Kommune, som vi har haft tid til, både med det politiske niveau og med embedsværket. Det er vigtigt, for at vi får dagligdagen til at fungere her. Jeg vil også rette en tak til Morten C. Henriksen, som er entreprenøren på byggeriet her. Morten har haft sine problemer her, det tror jeg alle er bekendt med. Han har også gjort nogle erfaringer, men jeg håber ikke, at de har været for dyrekøbte. Vi skal dele skæbnefællesskab med Morten C. Henriksen forhåbentlig også de næste 25 år, i det vi indgår en aftale med Morten C. Henriksen om at varetage alle de daglige driftsopgaver, som følger med den kontrakt, som Morten C. Henriksen har indgået i forbindelse med entreprisen. Jeg vil også godt sige tak til vores medarbejdere, som har været her, både dem, der er kommet til for nylig, og dem, der har været hele tiden. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at det har ikke været nogen dans på roser her de sidste mange måneder, men de er kommet igennem det, de har taget det uden at kny, og jeg synes, at vi nu er godt rustet til at få gavn af huset med den bemanding, vi har. Så tak til dem. Jeg vil også godt rette en speciel tak til Jesper Kjærulf og Bjarne Malmros og Vordingborg Kommune, der sprang til med kort varsel, da vores direktør desværre i utid måtte fratræde på grund af sygdom. Jesper og Bjarne har gjort en stor indsats og har i høj grad bidraget til, at vi har kunne afholde åbningen i dag. Det er sådan, at vi nu har været i funktion i cirka 4 år her på Pandaren, DGI-huset, som det hedder nu. Vi lavede i sin tid en udviklingsplan, og der er forskellige trin i den. Det første trin, det var at få gjort porten, som I ser herovre, klar til en række aktiviteter for lagt gulv i. Det har vi fået klaret. Næste skridt, det var at få lavet kunststofbanen, som ligger omme bagved. Og det tredje og meget væsentlige skridt, det er, at vi nu har fået vandhuset. Vi har imidlertid tiltro til, at vi kan udvikle området yderligere. Hvis I kigger derover, så er der jo god plads til nye initiativer og aktiviteter, og dem vil vi være med til at udvikle sammen med Vordingborg Kommune. Det er klart, at det, der skal passes til, det der i øvrigt skal være i Vordingborg Kommune af forskellige faciliteter, men vi håber, at vi sådan inden for en overskuelig tid kan få gang i det område også og få pyntet det op. Så vi ser med fortrøstning frem til det videre arbejde her, og vi er sikre på, at der nu vil blive trafik hele døgnet, i hvert fald det meste af døgnet her på Pandaren. Vi åbner kl. 6 om morgenen, vil I kunne se, når I kommer ind, og vi lukker sent om aftenen. Så velkommen til alle, når vi nu sådan går i gang for alvor. Til sidst, så synes jeg, at vi skal udbringe endnu et leve for DGI-huset, og skal vi udbringe et leve med 3 korte og 1 langt. DGI-huset og vandhuset, længe leve. Så skal vi ind og se. Ja, tusind tak, Uffe. Og selvfølgelig ved vi godt, også rent politisk, at træerne ikke vokser ind i himlen, og vi ved også allerede nu, at der vil være en efterspørgsel på vipper og 50 meter bassiner og kolde bade. Men jeg håber jo, at vi sammen fremadrettet får udviklet området endnu mere. Jeg har nogle få praktiske bemærkninger, inden at vi klipper snoren, og der bliver adgang. Hvis man er her for at få en dukkert, så er det således, at man går lige frem, når man går igennem dørene, så drejer man til venstre, og så vil man blive guidet. Der bliver en times ophold i vandet, fordi vi forventer, at der kommer mange. Normalt er der ikke nogen begrænsning på den måde, men i dag er der en time, så skal dem med de blå armbånd op, og så bagefter vil det blive dem med de gule. Der bliver lukket 150 ind ad gangen. Hvis man skal ind og se faciliteterne deroppe, se selve svømmehallen og se, hvem det er, der er i vandet måske, jeg ved det ikke, så skal man til højre op ad den trappe, der er lige til højre, og så går man op, og der er så nogle blå futter, man skal tage på sine sko. Hvis man tænker, jeg starter lige med lidt godt til ganen, om det så er suppe eller det er vel ikke en stadionpølse, det kan vi vel ikke kalde det, men i hvert fald en pølse, så skal man til højre lige, når man kommer ind ad døren og ind i idrætshallen her bagved. Og husk så lidt,
Vi er rigtig mange samlet her, og vælger nok lidt forskelligt, men have lidt tålmodighed med hinanden, så skal det nok gå alt sammen. Og så tror jeg, at vi skal have klippet snoren, så vi kan komme videre i dagens program. Så åbner vi. Kom indenfor.